No. Yeah, Chuck. Chuck. Så sådan en doofus. En doofus? En doofus. Og klar eller hvad? Vi venter faktisk kun på dig, Lukas. Kom. Jeg skal afsted. Ja. Represent all day. Shout out. Til næste ungdomsskole. 4700 G. Skal lige tage sted ind, hvor vi skal hen. Roskilde. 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 Så Roskilde er klar. 2020. Jo, jo, jo. Kom her, pas på planterne og sådan noget. Hvad er de hedder? Hedder sådan. Hej. I kom bare ind. I kom bare ind. Velkommen. Hej, Lukas. Glad jul. Hej. Okay, glad jul. Er vi tidlig på den? Læg. 10 minutter før. Det er dejligt. Hallo? Tisser du? Tisser du, eller har du, holder du presse med? Jeg tisser. Hej, så. Glad jul. Hvem er det? Jeg ved det ikke. Hvad vil I? Han ser så lille ud der. Vi gerne han ser helt tyk ud. Gå som ikke spider. Gå som ikke. Vi skal sætte ham ikke have nogen spider. Vi vil ikke købe noget, du. Hej, jul! Fuck mig, du har lige stunket mig til. Hej. Hvor kærligt. Hvad så? Hej, kære. Ponyo! Hey. Hvad er vi her? Hej. Hej, så. Hej, så. Hej, så. Jeg ved, de gør det, at det er asket. Tryk på hallo. Ja, hallo. Ikke nogen Jehovas vidner her. Det er Det er ikke en reklame. Det er ikke nogen reklame forkert. Det er ikke. The question was. Det var bedre. Åh oh, ja. Klassisk. Det er ikke en reklame for Tuborg. Ikke kan man se selv? Nå ja, man kan se det derovre. Hvad er traditionen her, når vi mødes med mor, bror og alt sådan noget? Tur. Det er, vi går meget. Vi går meget. Vi går en tur. Ja, vi går en tur. En lille tur. Det er traditionen. En lille tur går vi meget. Så hvad? Så er der sgu ikke andre traditioner i det. Nej, men det er da meget hyggeligt. Ja, altså pølser og hotdog. Og det kunne vi godt bruge. Og det skal vi ikke have i dag. Nej, jo. Vi skal have æbleskiver og gløk. Jeg drikker ikke gløk. Den tunge julemadsdag skal vi have lige lidt med strusser. Ja. Og det kan du godt lide, Kenneth. Ja, det bliver så hyggeligt. Masser af grøntsager. Oi mate. Oi mate. It's a fine specimen, eh? Oh, so what you've heard about this species is it's a very particular one. You see them just in the finest woods of the, you know, the central sealand. Come, come. Should we do this? Okay, mate. Let's go. So
What he's doing right now is like he unzipping. Oh my god, he's coming towards us. Is he? Please, is he run, dangerous? Run, Kenneth, run! Oh my god, let's go! Så kan du få 2, og så kan jeg få 3. Det er helt klassisk. Hej, Vigga. Hej. Har du en shout-out til 3.G? Eller hvad, hvad klasse går du i? Skole. 7. hvad? 7. sæt. På hvor? Skole i Sydhavn. Oh, shit. Er det rent 3 styk per mand? Jeg ved det ikke. Jeg tog 3. Jeg vil lige være på en. Kom her. Så fik vi den danske julefrokost hos Alonas familie overstået. Normalt så går det altså lidt mere vildt til sig, men vi er alle sammen ja, fosser. Men ja, hvorfor er det vi var så, var så stille og roligt der i år? Men jeg tror, det er fordi, det var ikke meningen, at vi skulle holde julefrokost. Nej, det var egentlig bare lige for at se hinanden, ja. Næste år The Big Christmas. Så det er en lidt uretfærdig versus vietnamesisk julefrokost, der kommer nu her. Der er ikke så meget vietnamesisk mad. Det er sådan stadig dansk mad, men vi er så mange. Og som I så hjemme hos os, så snakker taler vietnameser altså ret højt. Nu er vi altså til selskab fint med vietnameser. Vi er i hvert fald over 20-30 måske mennesker. Måske endda mere. Så okay, bilen er åben om bagved. Nej, for fanden da. Ikke, der var noget rød. Ej, det var det ikke. Der var ikke noget, der rød ud. Nej. Vanvittigt. Stupid. Så lydniveauet kommer altså til at stige helt sindssygt, når vi er her. Men det foregår altså i Rødovre, og jeg er på vej over for hende. Tonna AK, så vi har lige dem med. Hej. Hola. Hola. Merry Christmas. Merry Christmas. Where is your husband? Is he taking a dump? Yes. Var det true story, at hun tog en land til pressemøde? Ja, okay. Det skal være sådan stress skide. Det skal være sådan en giant car. Ja. Hej, hej. Glædelig jul. Hvordan var pressemødet? Pressemødet? Ja. Pressemøde. Det er det, man kalder det, når man sidder ude på skider nu. Det gik perfekt. Men nu er jeg blevet syg, fordi Anna har smittet mig. Nej, fanden. Hvad så? Skal du på YouTube nu, eller hvad? Ikke nu. Ikke nu. Hvordan siger man hej på TikTok? Man poster ikke nogle videoer, hvor man taler på TikTok. Gør man ikke det? Nej. Okay. Det er det, hun byder ind for at pille af. Hvad er det mad? Det er det, hun byder med. Og 4 citroner. Hej. Hej, alle sammen. Hej. Åh, er det Jalora? Ja. Mm, elsker Jalora. Hvad er din Instagram? Jeg har også min Instagram, underscore Larsen, K-F-P-U-N-G. Du må godt vise sig. Wow. Hvad er det, Chris? What's up, G? Må jeg lige se de der bistik der? Nøj, hold da kæft, mand. Ordentlig bi, hva'? Her i vintertiden. Hvor finder du dem? Hello, hello. Hi. Hello. Hello. Er de nye? Det er nye. Vil du give shout-out? Shout-out! Hey. Hvad har I gang i? Heller vakkelæg. Lidt æg til suppe. Hvad er det? Skal du lige gøre reklame for din mad-Instagram? Ja, lige meget. Jeg har hørt, det er de rigtige mænd, der hører, der står ved frityren og ølene. Ja, okay, jeg prøver ikke. Hvad er det fisk, Julia? Det skulle være det fisk, hvis ikke. Ej, de er flotte. Hvad er din søn lavet? Jeg ser, at de har man ikke mere vodka. Han fik en flaske her. Ja, jeg hørte det. Hej YouTube. Hej YouTube. Kabila. Så vis mig, hvad I kan, hvis I gerne vil filme. Så lad mig se, hvad I kan. Plager, så lad mig se, hvad I kan. Nå, okay, det var det. Er det din første? Det er din første, ikke også? Første. Jeg håber, du hører, hvad jeg er med. Hallo. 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 Hej. Hej. Åh, oh, det gør, vi har sat danskeren til at lave brune kartofler. Det er vigtigt. Oh, shit. Oh. Shout out. Lækkert tab. Shout out. Hvad sker der? Jeg skulle hilse fra Vika. Er din bror vild? Ja, jeg har fået en flaske. Nå. Ekko, jeg skal have 10 æg. Minimum 10 æg. Yeah. Bravo. Putting them white girls to work. Peel my eggs, girl. Hvad så?
Such a gangster, bro. I'm a gangster. Lukas, hvis du gerne vil sige noget til Vika, så er det altså nu. Det er alt sammen væk, det der. Fiskefileter, det er det eneste, der er. Så det er person. Vi har desværre ikke penge. Skal jeg tage noget? Jeg lover. Jeg skal ikke gå ned på sovs. Det er jul. Hvad så, Skaterboy? Har du noget at sige til Vika? Nej. Hvad er dit yndlings her på bordet? Jalor eller... Det er sådan noget, der hedder jalor. Og så har vi noget, der hedder... Mango. Og jeg starter lige med det vietnamesiske ret, og jeg tager det danske bag. Tricket til at spise meget mad, ikke? Sådan noget her. Det er, at man skal undlade at spise brød, rugbrød og franskbrød. Så er der plads til mere. Det er rigtigt, men du må gerne spise alt det der, selvom du træner. Du op i nej, det er rigtigt. Jeg træner også for at spise. Har du givet Jeppe Rolex, som han ønsker sig til jul? Nej, ja. Jeg synes, jeg har givet en rigtig julegave. Jeg skulle sgu bad break. Nej! Jo. Du får kun det her, hvis jeg møder dig. Ja, du møder ham. Ja, hvor klart. Det er den, jeg. Hun elsker fat, men hun vil ikke gøre det foran kamera. Kom nu, Anna. Hvad man ikke gør for at komme på YouTube, ikke? Payback. Kom så, Kenneth. Gider ikke kun min mor på lavet. Ej, husk den der Østers video. Man skal arbejde for føden. Er det ja. Rigtigt? Jo. Og det er ikke kun damerne, der skal stå i køkkenet, vel? Nej. Ej. Det er 2019, 20. Nej, det er det nøjere. Det er stedtaber. Lad os have stedet lige. Lad os have stedet lige. Det er vores tur, Jeg vil lige sige noget også. Hallo, mand. Dyrplager, mand. Dyrplager. Fur killer, mand. Den er varm. Den er altså varm. Jo, et par ord til Vika. Oi. Ej, gaver. Hvad har du fået? Jeg har unboxing. Unboxing. Og hvad har du fået? Glitter. Trøjer. Trøjer. Okay, nu er det unboxing. Det er unboxing. Hvad har I boxet? Unboxet. Oh, Rolex. Yeah. Rolex, boy. Rolex, yeah. Baby. Rolex, baby. Yeah, Rolex. Pyjamas. Yes. Yeah, unboxer det hele. Yeah. Malvlogging too. Malvlog too. Malvlog. Det her er det jeg har malvlog. Så Vinicius sammen med tre par. Det er alt muligt, alt muligt. Man putter først snus i sig. Derefter vaner, jelly. Other jelly, some other jelly, mungbønne, paste, og så kokos, er der sukker. Og sirup, hvad er det? Sirup, sukker. Cheers, hvad hedder det? Siger du? Jær, alle mulige farver. Alle mulige farver, okay. Helt ærlig mening for en helt ny... Det er ikke godt, det er ikke godt det her. Det er ikke godt for dig. Det er ikke godt. Det er ikke for dig. Nej. Hvordan, altså, hvad smager det for dig? Du må godt sige din ærlige mening. Ja. Vi forstår dig. Chunky, det er sådan er det lidt for tyk? Er det lidt for gooey, ja, lidt for slimet? Alt for gooey. Jeg har det ligesom dig med det. Så for meget kokos. Så for meget kokos. Læg den fra dig. Læg den fra dig. Bare læg væk, til, væk med den. Vi giver den videre. Ja, godt. Tak for gave. Har du fået gode gaver? Ja, så laver vi unboxing. Wow, vis den. Der var ikke noget Rolex. Kan du ægte lide det, eller gør du bare noget, fordi du ønsker dig Rolex og vil imponere? Ej, jeg vil ikke.
Okay. Hen til væggen. Har du prøvet den her? Pay attention. Inden foran her. Inden foran. Det er muligt der. Og så i en ting. Ja, ja, ja. Og så skal man tage stolen. Ja. Og så ind i hovedet. Helt op. Du må ikke bøje knæet. Benene strakt. Benene strakt og fuck. Sådan der, ikke? Ja. Og så helt op til brystet med stolen. Ja. Og så skal du rejse dig op. Og så skal du. Gør det helt rigtigt. Yes. Sådan der. Yes, præcis. Og så 90 grader. Du skal have hovedet ind mod væggen. Ja. Og du må ikke bøje dit knæ. Okay, din ben skal jeg tage fat i den her fucking stol? Ja, og så op til brystet. Skal jeg læge mit hoved, mens jeg gør det? Ja, præcis. Ja. Nå, okay. Og så skal du løfte overkroppen op. Og så skal du løfte overkroppen op. Motherfucker! Du kan godt, du sagde lige, jeg kan sagtens. Hvad er det for noget ord, mand? Jeg kan lige bare få sin igen. Vis Lenny. Lenny var overbevist, han kunne. Han sagde, ja, det kan jeg da godt, mand. Yes. Hvordan? Ja tak, ja tak. Prøv igen. Prøv igen. Jeg kan heller. Jo, I tager os lige prøve. Helt op til brystet. Og så rejse dig op. Sådan, og så bare så op. What? That's my girlfriend! Og så rejse dig op. Åh, ikke noget. Oh my god. Ikke noget problem. Op med dig. Ej, hvad sker der? Hey, I snyder! Jamen, hej. I snyder! Jo, den er. Prøv at smage. Og så spyt den ned. Du må ikke spise den. Ikke spise den, spyt den ned. Her var den. Tillykke! Må jeg give dig hånd? Sådan der. Tillykke! Og high five. Oh shit. Hvordan kan du spise den? Kenneth, lad nu være. Skal du glad? Jeg er glad. Nu bliver det min tur. Fordi Kenneth har siddet, den anden Kenneth, yeah, har bare hugget og taget. Så jeg også sprunget køkken over. Ja, det er det. Hun er bare så rolig og dejlig. Handpicked by these two slave chicks. Åh, oh, hørte det rimet? Handpicked by these two slave chicks. Handpicked. Ah, nu bliver det lidt for meget. Farvel alle sammen. Godt nytår. Farvel alle sammen. Godt nytår.